Hej, velkommen til en lille rundvisning i Ludus for, hvordan man melder sig syg. Allerførst du logger på, så går du ind på skemaer her. Derinde der vælger du den lille taleboble, der er den pågældende dag, du skal angive fravær. Så kommer den her kasse frem. I den kasse har du to muligheder. Du kan enten vælge at skrive, hvis du har været syg hele dagen, fraværende hele dagen, så skriver du op i alle. Eller hvis det er noget, der kun berører en eller måske flere timer, så skriver du hernede ud for de konkrete timer, det skal være. Det var sådan set det. Så enkelt er det. Husk at gøre det, hvis du ved, at du ikke kommer. Du kan i øvrigt gøre det både dagen før, altså hvis du ved, at du skal på tur med billedkunst på torsdag, så kan du skrive det allerede nu, at du ikke kommer til geografi, for du er på billedkunsttur. Men hvis du virkelig er underdrejet med influenza, så har du også mulighed for at skrive dagen efter, at jeg var altså syg i går. Godt. Det var det. Hej hej.